Højbroplads summede af liv fra morgenstunden, da Miljøministeriet gjorde klar til Kulturnatten for 10. gang. Godt og vel 70 medarbejdere fra hele ministeriet arbejder på højtryk for at give Kulturnattens gæster en uforglemmelig oplevelse. I og med at vi er flyttet ud her, så gør vi Miljøministeriet meget kendt. Fordi vi står jo lige her i smørhullet på Højbroplads, hvor næsten alle mennesker kommer forbi. Det er fint nok det her. Det er jo en sjov, ny udfordring, og så jeg synes, det er rigtig sjovt. Også det, at vi kommer herind på Stenbroen og møder, hvad kan man sige, en del af vores kunder, dem som vi ikke altid ser ude i skovene, dem møder vi så herinde. De hentede 7.000 besøgende, som i løbet af aftenen valgte at lægge vejen forbi Højbroplads, kunne blandt andet prøve kræfter med en langsav, fange krabber, høre live musik eller møde miljøminister Karen Ellemann. Miljøministeren deltog også selv i de mange spændende aktiviteter. Da jeg kom tidligt i morges, så var der jo gang i Højbroplads og gang i alle kroge inde i ministeriet, og jeg er simpelthen så imponeret over, hvad der er blevet bygget op her i løbet af dagen, og jeg ved godt, hvad der også har ligget af forberedelser op til i dag. Og når nu vi så er i gang her i aften, og det bare vælter ind med mennesker alle steder, og alle medarbejdere bare står klar til at fortælle, hvad hele det her kæmpe ministerium rummer af skatte, jamen så er jeg en meget, meget tilfreds og glad og stolt miljøminister. Så jeg synes, det er super flot, og tusind tak til alle, som har bidraget til det her.